Hej så alle sammen, og velkommen tilbage til, hvor man downloader gratis spil. Og det er kun på Android, man kan det. På den måde, jeg kan det. Så, jeg har valgt at downloade. Vent lige. Jeg har valgt at downloade Need for Speed Most Wanted. Du kan downloade selvfølgelig alle spil, der findes af Android, som det koster. Du går ind på internettet. Så er det. Så skulle jeg lave en account på Forshare. Så du kan se der, Forshare. Og du skal lave en account der. Og så når du har lavet en, så tryk på det her søgefelt deroppe. Ja, okay, vent lige. Undskyld. Og så ser du Need for Speed Most Wanted. Og der Need for Speed Most Wanted. Og så trykker du på den, du vil have. Og så downloade, så skal du være en tysker, så skal du downloade den. Og ja. Så jeg håber, I liker den her video, liker, subscriber. Ja.